Hej så YouTube, velkommen til kanalen NerdBrain. Mit navn er Lille Lande, og i dag skal vi fortsætte med at bygge terræn til min Swamp Map, eller Sump øh, terræn øh, spilleplade. Og jeg har snydt lidt, jeg har brugt det her grønne øh, blomster, snørre, øh, wire til at lave skelettet af de her træer her. Men inden til da, så skal vi selvfølgelig over til introen. Det er mere nørdet end det er spiller. Ej, hey, der står Warhammer. Kæmpe skud ud. Jeg har undersøgt nettet tyndt på at lave de perfekte træer, men jeg havde en lille, lille udfordring. Det er, at mine træer skulle gerne kunne stå på ujævnt terræn, så altså, der måtte ikke være flad bund. Og der kunne jeg simpelthen ikke finde nogen træer, der var sådan, hvad skal man sige, gode nok til det. Så selvom jeg har spurgt i communityen inden for Warhammer, så har jeg fundet på at lave det med det her. Det er træfiler. Jeg havde en idé om, at hvis jeg smurte det her rundt om det her wire her, jamen så ville det give en eller anden form for træstruktur. Men inden jeg kom så langt her, så havde jeg som sagt søgt nettet tyndt for at finde ud af, hvordan man laver træer. Eller i hvert fald, hvordan man laver sumptræer. Og der er der ikke så forfærdelig mange tutorials lige præcis på det her område her. Der er selvfølgelig nogle standarder, men størstedelen af dem, de står på et, et fladt fundament, og det gør så, at jamen, så kan de ikke stå lige præcis der, hvor jeg vil have dem på min spilleplade. Det her træpolyfylder her, jeg har lige fugtet mine, mine handsker med lidt sæbevand, for jeg tænker, jamen, så kan det være, at det, det, det er bedre. Problemstillingen var her, at det her, det var ekstremt møjsommeligt. Og jeg tænkte, der må simpelthen være en bedre løsning på det her. Det her polyfylde her, det. ja, det. det sidder fint. Det sidder fint, ja. Men at få det til at sidde fast i første hug det var bare ikke. det var ikke besværet værd. Det hele, det væltede af konstant, og så da det endelig tørrede, jamen så var det halvdelen af det, der blev på, og resten, det, det røg simpelthen af. Så det jeg gjorde til allersidst, det ser jeg jo så selvfølgelig til allersidst, men inden da, så prøvede jeg at eksperimentere mig selv frem til. Jeg har bygget, eller jeg bygger her, tre forskellige træer på tre forskellige typer. Det her, det er ikke værd. Det er simpelthen ikke besværet værd. Og det er noget værre, værre bøvl. Så øh, hvis man har tålmodigheden til det, så kan man bare gøre det. Se, nu prøver jeg bare at klaske det hele til, bare for at se, om det så virker her. Og det er jo som sagt noget værre polyfylla værk. Jeg kan lige så allerede nu afslører, at da jeg var færdig med at få alle træerne til at være nogenlunde, hvad skal man sige, brugbare, så lignede min hænder en eller anden, der har været op og slås med en kat. Det, <laughs> ja, det er jo, når man arbejder med stoltråd, så, så, så sker der risser og rifter, og øh, det må man tage med. Hovedplanen med de her træer her, det var som sagt, at de skal kunne stå lige præcis der, hvor jeg ønsker, at de skal være på selve spillepladen, uden at de skal være afhængige af at stå et specifikt sted. Og det gør de simpelthen ved, at jeg har taget dem op og så ligesom stiller dem på deres rødder. Og det giver også god mening, hvis man har set nogle, øh, nogle scener fra øh, den amerikanske bayou eller øh, hvordan man øh, de her sumpområder i i USA og i Sydamerika, der, øh, der står de simpelthen også på på den her måde her. Så på det punkt der synes jeg, at det var rigtig godt en af de ting, jeg virkelig, virkelig gerne vil have lavet, det var det her spanske mus. Det er det her gevækst, der hænger ned fra selve træerne, som ikke er en del af træerne, men er egentlig sådan en, en anden planteform. Og det har man jo set i diverse sumpfilm. Jeg tænker på Swamp Thing, blandt andet. Jeg kunne bare ikke finde ud af, hvordan jeg vil løse den opgave bedst. Så det kan være, at det kommer på et andet tidspunkt. I sidste ende, så droppede jeg det simpelthen bare. Nu har jeg simpelthen fittet længe nok med det her polyfylla her. Nu vil jeg gå i gang med at lave noget papmiché. Jeg tager en ordentlig gang PVA-lim og så noget vand op i en bøtte, og så søber jeg simpelthen toiletpapir til og forsøger at smøre det ind på selve træerne. Se om det virker. Og det skal jo bare mixes godt og grundigt sammen, det her, hvad skal man kalde det, papmiché-lim alle mennesker har højst sandsynligt på et eller andet tidspunkt haft, haft mulighed for at lege med papmiché. Og hvis I kan huske det, så griser det i hvert fald rigtig meget. Så det jeg gjorde her, det var, at jeg tog simpelthen bare en papkasse, som, hvad skal man sige, underlag, sådan at mit skrivebord ikke kom til at sejle alt for meget. Og så var det simpelthen bare toiletpapir, rive stykker af og dunk ned i så smider jeg simpelthen bare alt toiletpapir ned i den her bøtte her med papmaché væske. Vi skal have et navn for det. Øh, tynd mælk. Ej, jeg ved det ikke. Men øh, som det ser ud nu her, så ser det ikke helt tosset ud. Når jeg så skulle i gang med at lægge det på, det gik alligevel overraskende nemt. Og så alligevel ikke. Det her, hvis jeg ikke fik det viklet godt og grundigt rundt om, så væltede det bare af i rimelig hurtigt. Og jeg fandt hurtigt ud af, at at have handsker på til det her, det er bare no-go. Bare ned med grabberne, og så se om du kan vikle det rundt om her. Og når det er så tyndt, som det er her, de her wire her, så har det ikke så forfærdeligt meget at, at klæbe sig fast til. Og I kan se, det er allerede begyndt at søbe rigtig godt og grundigt. Et af de absolut største ulemper ved det her, det er simpelthen selve tørretiden. Det tager simpelthen en krig for, at det her vand her, det skal blive fordampet, så det kun er pva limen der er tilbage, så det så kan bruges som ja, træstruktur. Og igen så tænkte jeg, at det her, det er simpelthen ikke tiden værd. Men jeg forsøgte forsøgt stadigvæk at blive ved og blive ved og blive ved. En af de andre ulemper ved at bruge den her metode her, det er, at det her wire her, det her grønne wire, det er lavet af jern. Det er ikke lavet af rustfri stål, det er lavet af jern. Så når der kommer jern, det kommer i kontakt med luft og vand, så ruster det, og det skinner så igennem på selve toiletpapiret her, eller pappemaché-papiret, eller hvad man skal kalde det for lige nu her. Det er jo selvfølgelig fuldstændig lige meget, når hele træet det skal males til allersidst, men jeg ved ikke, om det er det er godt, eller om det gør, at selve stålet, eller undskyld, selve jernet, jernwiren her, det bliver skrøbeligt eller ødelagt på et eller andet tidspunkt. Jeg håber selvfølgelig ikke, at det er tilfældet, men man kan aldrig vide med, med når man har med metal at gøre, om, om der sker et eller andet uventet. Men som sagt, det er jo bare stykker, og det er jo ikke fordi, at de skal holde et eller andet på en lampe eller et eller andet. Så anyways, så tænker jeg, det gør nok ikke det helt vilde. Bare man sådan er klar over, at hvis man gør det på den her måde her, så når den er helt tørt, så kommer der simpelthen rustpletter. Det, det. det her, det går alligevel lidt hurtigere, end, når jeg havde, end da jeg havde brugt, hvad skal man sige, det her træpolyfylla. Men det var noget forbandet svineri, så at sige. Og igen, jeg slår et slag for selve tørretiden. Jeg kan godt lide, når jeg laver sådan nogle kreative produkter eller projekter eller hvad man skal kalde det for, så kan jeg godt lide, at det skal bare bang, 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 færdig næste projekt. Det var de her træer ikke, så de var ved at tage livet af mig, fordi at det tog simpelthen så lang tid inden for den her tørretid. tid. Den sidste metode, jeg ville have brugt til at lave de her træstrukturer, altså nu har jeg jo prøvet med polyfylla, <hæh> altså strukturen den så rigtig fin ud, men det var bare meget, meget bøvlet. Og det her papir, der var tørretiden alt for lang tid. Så var jeg spurgt inde på Warhammer-communityen, om der var nogen, der havde andre idéer. Og det var der selvfølgelig. Der er altid nogen, der har nogle bedre idéer og nogle hurtigere idéer. Og det var simpelthen sølvpapir. Så gik jeg også i gang efterfølgende. Der har jeg ikke så forfaldet mange optagelser omkring. Men så gik jeg i gang med at smøre alle de her grene herind i sølvpapir. Hvor jeg simpelthen bare krøllte det sammen og formte det rundt om. Det gav en ok struktur, og oh, det var relativt hurtigt at gøre. Men når jeg så siger, at det gav en OK struktur, så er strukturen både fra papmachéen her og fra polyfylan 100 gange bedre end sølvpapiret. Sølvpapiret det kom til at... Ah, det, det, det havde ikke den rigtige, den, den rigtige udtryk, som jeg gerne ville have. At det skulle gerne være sådan nogle gnarlige træer, der har været ude i en sumpen i lidt for mange år. Og der kan I se, der faldt det simpelthen af. Og det var også et helvede nogle gange at lave det her, fordi at for det første så sejlede det hele her på mit skrivebord her, og jeg er bare glad for, at jeg bare havde lidt underlag. Måske skulle jeg have haft et eller andet plastikunderlag også. Så det er no to self. Plastikunderlag, dæk ordentligt af. En af de ting, jeg bedst kunne lide ved at bruge det her papmaché eller toiletpapir, det var, at det, det, lavede den der hængende fornemmelse, hvor tyngdekraften simpelthen gik ind og, og hjælp mig med at lave det her. Og så fik jeg den der en lille smule effekt af det her spanske mus, som jeg egentlig godt kunne tænke mig at have lavet på en helt anden måde. Men det må blive en anden god gang. Indtil jeg har fundet ud af, hvordan man gør det på bedst mulig måde, og så det kommer til at se mere realistisk ud, frem for at det bare ligner et eller andet stykke stoltråd, du bare har hangt et eller andet tøllepapir over, så det, så det måske ligner. Jeg er ikke ude i at få det til at, og ligne 100% naturtro. Men kan jeg ramme 100% naturtro, så er det at foretrække. Efterfølgende så skulle det simpelthen jo bare tørre og tørre tiden på det her pappemeche. Vi er altså op over i hvert fald 48 timers tørretid. Og igen min tålmodighed rækker sig ikke til 48 timers tørretid. Men det var det, der skulle til, hvis jeg skulle have den her effekt, det her pappemeche her, det kunne give mig. Så kan I se her nu, det tørt godt og grundigt ind her. Det var... Ah, det her det var det mest vanskeligste. Øh, I hvert fald det mest tidsabsorberende. I hvert fald inden for at klaske det på. Og den anden her, den er blevet tørt nu. Men I kan se, det er ikke alle træer grene, jeg har fået til at virke ordentligt. Og så den sidste her, det var her, hvor jeg brugte sølvpapir. Og det var det. Det var nemt, super nemt. Men det gav ikke den her effekt, jeg gerne ville have. Så det, jeg har fundet på nu her, det er, at jeg skal bruge limpistolen her. Og det er at give et nyt look, en, en ny struktur hen over selve grenene her. Og det var også noget. Ja, det var, det var også bøvl, og der gik mange limstifter til. Men resultatet, når jeg har brugt den ene og den anden teknik, og så afsluttet med lim henover, det var faktisk okay. Det, det, kan vi godt bruge. Og så alle de her øh, snøre eller snorer, der sådan kommer fra limpistolen af. Det var en del af selve effekten, fordi det overraskende, så gik det ind og, og hjalp med selve strukturen af grenene. Så det var bare, egentlig bare et plus. Og det her, det har jeg så gjort på alle træerne her. Så i princippet, så ville det måske være en idé at bruge alle tre teknikker, men det kommer sikkert bare til at tage tid. Nu har jeg malet dem, som I kan se her, og jeg vil gerne have vist det. Det var igen bare med airbrush, og så har jeg givet den noget øh, flok, hjemmelavet flok. Øh, det kan I også se på en tidligere video, hvordan jeg har lavet det. Men I kan se her med selve strukturen. Efterfølgende, da jeg airbrushede den, så var det bare med øh, de her jordfarver, som jeg også har brugt til husene, og så de her almindelige... Øh, lysgrøn, mørkgrøn og sådan en lys gul til at lave farverne i selve trætopperne eller trækronerne her. Effekten, den er faktisk blevet... Altså, jeg er ret godt tilfreds. Så øh, næste video, jamen der skal vi så have en konklusion, og så få det hele samlet, og så skal vi se, hvordan det kommer til at se ud her. All in all, jeg hader at lave træer, men resultatet, det er jeg glad for. Vi ses i næste video, og husk at holde jer nørdet! Kan I hygge jer?